Hvis man arbejder sammen med en organisation som Muslimernes Fællesråd, ja, så arbejder man samtidig sammen med ekstremister. Det mener du i hvert fald, Karen Jespersen, velfærdsminister. Godmorgen og velkommen til dig. Og velkommen til dig, Abdul Wahid Petersen. Du er imam, tak. Og så er du det, der hedder udenlandskontaktansvarlig for Muslimernes Fællesråd. Og du er så en af dem, som Karen Jespersen kalder en ekstremist. Og Karen, hele den her sag er jo aktualiseret af, at Københavns Kommune gerne vil have lavet noget undervisningsmateriale om radikalisering. Og der har man i den forbindelse henvendt sig til Muslimernes Fællesråd for at få dem til at give deres bud på, hvordan kunne sådan noget materiale se ud. Og det er så det, der har fået dig til at tale om, at det der samarbejde, det bør ikke være der, fordi Muslimernes Fællesråd er ekstremister. Hvad mener du helt præcis? Hvad gør Abdul Wahid Petersen til en ekstremist? Jamen altså helt konkret kan man sige, at det, at han ikke vil tage afstand fra den her grusomme afstraffelse, som stening til døde for utroskab det er. Altså, vi har jo lige haft et eksempel i Sudan, hvor en stakkels pige på 13 år blev stenet til døde. Det tog så en time, fordi man brugte små sten, ikke? Og der har Abdul Wahid Petersen, da hele den debat faktisk startede tilbage i 2002, sagt meget klart, det kan muslimer, den straffeform kan muslimer ikke tage afstand fra. Og man kan jo ikke have, det har han selvfølgelig lov til at have den holdning, men efter min mening kan man jo ikke have give mennesker med de holdning indflydelse på unge mennesker, fordi det handler jo om et kvindesyn, det handler om et samfundssyn. Men mener du ikke, at selvom Wahid så måtte mene, hvad han nu mener, det spørger om lige om lidt, om stening, hvorfor er han så ikke i stand til at lave noget undervisningsmateriale, der handler om radikalisering? Altså hænger de to ting nødvendigvis sammen? Ja, fordi det, der er sat reven til at vores gæst, altså radikalisering er jo ikke bare terror, og det er da fint, at Abdul Wahid Petersen og andre, de mener, at man ikke skal fremme deres sag ved at bruge terror. Det er der jo en lille gruppe radikale muslimer, der gør. Men han har jo stadigvæk nogle grundholdninger, som efter min mening er ekstremt reaktionære til kvindesyn, demokrati, ytringsfrihed, altså bekæmper den ytringsfrihed, vi har i Danmark. Og der skal man da ikke bruge undervisningsmateriale, der er lavet af mennesker, der har de holdninger, der strider mod de danske værdier. Karen Jespersen. Det var en hel masse ord, der kom ud af Karen Jespersen der, Abdul Wahid Petersen. Er du enig, når Karen Jespersen siger, at du har sagt ja til hele pakken, som er islam, og derfor siger du også ja til et kvindeundertrykkende kvindesyn, eller et undertrykkende kvindesyn, og stening er en del af pakken, og derfor må det være sådan? Lad mig sige det meget, meget klart, fuldstændig utvetydigt. Jeg går ikke ind for stening. Men tager du afstand fra stening? Jeg går ikke ind for stening, og det er det, som jeg er blevet beskyldt for et hav af gange ude i medierne. Det gør jeg ikke, og det er meget vigtigt for mig at slå det fast. Jeg er ikke et uhyre, jeg spiser heller ikke små børn til morgenmad. Jeg har brugt de sidste 20 år af mit liv på Indre Nørrebro, på gadeplanen, på at arbejde med de unge mennesker derinde, på at formidle demokrati, som Karen Jespersen siger, at jeg ikke går ind for. Jeg har selv stillet op til demokratisk valg. Jeg har kæmpet imod antidemokratiske kræfter på Nørrebro for at få dem til, de unge mennesker, og de ældre for den sags skyld også, til at acceptere det faktum, at når vi sidder som borgere i Danmark, så er vi forpligtet på samme måde som alle andre borgere til at gå med ind i den proces, og også i det pluralistiske demokrati. Men jeg afbryder dig lige, fordi jeg citerer dig lige for noget, du har sagt. Du har sagt, jeg bryder mig ikke om stening, og jeg synes, det er en meget voldsom form for afstraffelse. Men det er en straffeform, der er indstiftet af Gud som et vink med en vognstang om, at vi skal holde os fra hinandens ægtefæller. Jeg arbejder på at få lavet en tydeligere formulering på mange af de her ting. Og her nu vil jeg sige, ligesom jeg lige har sagt for et øjeblik siden, jeg går ikke ind for stening. Karen Jespersen, hvad Wahid sidder nu og siger, han går ikke ind for stening, han fortæller samtidig, at han har arbejdet masser af år på Indre Nørrebro, talt med de unge mennesker der, forsøgt at sætte nogle demokratiske tanker i omløb i det system, der er på Nørrebro, i visse dele af det system, der er på Nørrebro. Jamen altså, jeg vil sige, hvad skal den stakkels pige på 13 år, der blev stenet ihjel i Sudan, bruge det til, at Abdul Wahid Petersen personligt ikke går ind for stening, når han samtidig siger, som du meget rigtigt påpeger, at det er en del af den samlede pakke, og det har han sagt gang på gang, senest i Jyllandsposten i Politikken, og i 2002, hvor der var en kvinde i Nigeria, der blev stenet, fordi hun var en ugift mor, og der sagde han meget tydeligt, og det kan man meget nemt finde, jamen det er en del af pakken, og muslimer kan ikke tage afstand fra straffeformen, vi kan diskutere præmisserne, om når det er voldtægt, om man så skal stenes til døde. Så
det er jo den slags holdninger. Som men nu siger han så her og siger, at han går, jeg går ikke ind for stening. Ja, men det har han sagt flere gange. Og det er jo netop, som du siger, jamen, kan du tage afstand? Nej, det kan han ikke, fordi det er en del af Koranens love og regler, shariaen, som Abdul Wahid Petersen siger, at det er dem, vi skal følge. Og det betyder jo også, at vi skal have et samfund, der bygger på religiøse regler, som er indstiftet af Gud, og derfor kan mennesker ikke lave dem om. Det er derfor, det også er i modstrid mod demokrati. Og det er jo den slags holdninger, vi ikke skal have fyldt på de unge mennesker, fordi det gør dem så mere radikale. I virkeligheden trækker dem væk fra demokratiet. Til nu har jeg aldrig nogensinde arbejdet på at skulle indføre islam i Danmark, som hverken som en styreform eller på at skulle have nogen som helst mennesker trukken til islam. De folk, der vil have islam, må tage islam. De folk, der vil have andet, må tage andet. Det er slet ikke min opgave. Jeg har arbejdet med den interreligiøse dialog. Jeg har stillet op med buddhister, med hinduer, med kristne, med jøder, sågar med Scientology og Moon-bevægelsen. Jeg har stillet op for alle mulige religioner og deres ret til at være. Jeg er ikke en religiøs ekstremist. Jeg stiller op i demokratiske sammenhænge. Jeg arbejder med den tværreligiøse debat. Jeg arbejder med antiradikalisering af unge mennesker. Jeg har været med til at udstede den eneste fatwa, der er, så vidt mig bekendt er udkommet i Danmark, som var direkte imod pigeomskæring. Jeg har været aktiv på gadeplan i 20 år. Folk ude på gaden kender mig, Karen Jespersen. Det kan godt være, at I, som sidder inde på Christiansborg, synes, at tingene ser ud på en måde. Ned på gaden ser mange gange ganske anderledes ud. For 2 dage siden var der en ung mand, der blev skudt lige rundt om hjørnen fra, hvor jeg bor. Vi lever i en hård virkelighed på det indre Nørrebro. Det er den virkelighed, jeg forsøger at arbejde ind i. Og de meldinger, du kommer, hvor du tager folk som mig, der vitterligt, bevisligt, konkret har lagt rigtig, rigtig mange års frivilligt arbejde i at prøve at få formidlet en dansk tilgang og normalisering af forholdene imellem muslimer og ikke-muslimer i Danmark. De meldinger, du kommer med, er i den grad ødelæggende for vores arbejde. Hvad vil du sige til det? Jeg lige mærke til også de formuleringer, Abdul Wahid Petersen bruger med, at jeg arbejder i demokratiske forsamlinger. Det gjorde kommunister også, det gjorde maoister også. Men det gjorde du selv, du var kommunist. Ja, men de har aldrig været kommunist, jeg har aldrig været socialitær. Det har jeg jo direkte citater på, at du har. Ja, det er det han har lige nu. Men på lang sigt arbejder vi for et andet system. Det er jo blandt andet også derfor, du tager det bid for bid. Du går ind for at indføre shariaråd, sådan som man har fået gjort det i Storbritannien. Du går ind for at begrænse ytringsfriheden. Du bakker op om de muslimske lande, der nu i Genève i Durban 2 vil begrænse ytringsfriheden, som jo er noget af det mest grundlæggende i det danske samfund. Og det er jo der, du har nogle værdier, der er strider imod det her samfund. Og det har ikke at gøre med at være muslim. Det er nogle reaktionære holdninger, som vi under kan alle... Kan du afbryde jer dig? Også fordi vores tid er faktisk gået. Jeg skal bare spørge, hvad er det, hvad lige skal sidde her og sige før? Du vil sige, at han er ikke en ekstremist. Sharia, det er, at islam, det er en personlig religion. Det er ikke en ideologisk politik, som vi skal indrette vores samfund efter. Han skal sige, at vi går ind for ligestilling af kvinder. Vi skal ikke rette os efter de formuleringer, der er i Koranen om, at kvinder er underordnet manden, og kvinder skal adlyde manden. Alt det har slet ingen problemer at sige ja til. Lige her på stedet, Karen. Alt det der er fuldstændig overensstemmelse med, hvad jeg mener og synes og tænker. Så skal man så sige tak, fordi I kom, okay. Og så skal man sige, at I to skal have en snak derude, fordi der er måske nogle... At det, at du er gået ind for shariaen, det vil jeg sige, det var noget af nyhed. Godt, jamen så har vi leveret en nyhed her afslutningsvis, for det er korrekt forstået. Ikke sandt? Det er korrekt forstået, at jeg går ind for lige præcis alt det, som Karen sagde for et øjeblik siden. Tak til jer begge to, fordi I kom.